der spiller Fortnite med min Discord-server i dag, der spiller med Sten, der er level 160 og skal carry. Og så møder vi så også Klombo, og måske vinder vi SMA i den her video. Hej Sten, hvor er du fra? Hov, du er level 160. Du har da spillet lidt. Det er også snart. Og så er der en, der skal carry. Ja, jeg glæder mig til det, Sten. Sten, hvor er du fra? Jeg er fra en by, der hedder Åbygård. Åbygård? Nå, Åbygård. Okay. Hvor er det henne? Det er... Er det lige geografien, der lige skal være i orden, eller hvad? Er vi Jylland, Sjælland eller Fyn, eller? Vi er Jylland. Okay. Jeg har faktisk ikke landet en eneste gang i det der nye sted. Men tør vi? Hvad er det? Det er jo bare... Jeg tror, det er farligt i forhold til, hvor vi er henne lige med bussen. Klar. Ja. Det er Tilted Towers, der kommer tilbage. Jeg spillede jo slet ikke dengang, det var der. Nå. Jamen, så velkommen til Tilted Towers. Det er der, hvor allerflest lander og synes, at det er fedeste sted i verden. Men det er der, hvor alle tryharderne lander, så vær klar på lidt action. Nej, hvorfor sagde du ikke det noget før? Jamen, vi har mistet level 160 med, så det går nok. Ja, det går vi får lidt carry. Sten, hvor meget har du spillet det her? Nej, slåbold. Jo, det var Sten. Undskyld. Hvor meget har du spillet Fortnite? Hvornår startede du? Jeg startede season 2. Nå, okay. Det var ligesom mig. Nice. Du er nok bedre end mig. Ja, det skal jeg holder mig til Sten. Sådan, jeg er lige bag dig. Ja, jeg tror, det er en god idé. Han raiser nok heller ikke lige så meget som mig. Okay, godt lavet, Sten. Der kommer en til. Okay. Der er en til herovre. Jeg tager vennen. Ej, hvor fanden er jeg henne? Det er lige sådan en abefyr. Sådan der. Og der er en mere, kan jeg se. Jamen, jeg har næsten fået ham ned, og han stikker. Ej, han er da voldsomt irriterende. Så er det pizza. Ja, tak. Ej, hvorfor kan jeg ikke komme op her? Jamen, ham klarer du, Jørgen. Er I med, eller hvad? Nej. Ej, det kan jeg godt mærke på det hele. Nej, du er vant til at prøve. Hjælp mig! Au. Jamen, jeg skal lige have pizza. Må lige vente. Fik ham. Sådan. Perfekt. Nå, fik vi ham. Ja, jeg fik ham. Godt lavet, eller? Hey, hvad sker der her? Ui, den nopper jeg. Nå, er der nogen, der har noget healing? jeg har 3 minis. Åh, super. Ellers ligger der vist også som pizza. Så hvem jeg tog de... Jeg har et medkit til dig. Tak. Klar. Du tog mine minis. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, det Medkit. Gjorde du. Og der er pizza her. Nå, okay. Jeg har fået... Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, det gjorde. Der ligger pizza der. Åh, der er en, der skyder på mig. Han kommer ned her. Jeg healer. Pas lige på mig. Han er ved mig. Jeg tror, jeg dør. Jeg har ikke... jeg har ikke nogen skud, som den er. Ja. Sådan, han er nede. Det er altså godt, at vi kan skyde ham bagfra. Stå lige tæt på den her. Kom her alle sammen. Okay, vi skal... kan man revive hurtigere, når man hjælper? Ej, hvor smart! Ej, det er super smart. Wow, smart! Hvem er ham herinde? Ja, prøv at tale med ham og se, om han kan noget. Han vil give pizza. Det er ikke gratis, så det er jeg ikke interesseret i. Ved du hvad, jeg vil sgu gerne købe en pizza af ham. Hvordan kunne vi vinde det her sted? Jeg troede, der ville være super mange mennesker, men det... Vi har mig med. Jeg kan kun være derfor. Chris, vil du ikke bytte? Jo, det kan vi godt. Der er en kæmpe tornado her. Hvad siger du? En name? Tornado. Nå, en tornado i Fortnite. Hvor skal vi smutte hen? Der er der ikke rigtig... Det er et godt spørgsmål. Hvor vil vi gøre hen? Skal vi smutte ned til Greasy og se, om vi kan loot lidt der? Det kan vi godt. Lad os gøre det. Ej, øv. Der er en Spider-Man her. Der er en Spider-Man. Der er Spider-Man her. Ud. Ja, tak. Ringede ham. 31. Det var da voldsomt, jeg ser. Han er cracket. Ej, han er ikke liv. 21 igen. Ja, 3 gange 21. Der er en anden spiller. Skynder mig. Ved ham her. Kommer. Okay, det var noget... hakket noget, jeg er gang i her. Det kommer en anden på en bil også. Okay, jeg har ikke nogen match. Godt lavet, Clara. Er dig på en bil? Der sker noget her. Hvor kommer den fra? Den er bag ved os. Den er kørt igennem os. Det kommer noget. Hold op, han fløj der. Hold op. Ja, herovre. Det er jo som at se mig. Hold nu. 23. Backet næsten. Ram bilen, jamen, jeg rammer hvis ikke I noget, kan. Så ram bilen også. Mere skud, jeg rammer ind. 24. Nede. Sådan, godt spillet. Jeg har et våben til dig, Jørgen. Er det? Det er tydeligt. Det er det i dag? Ja, tak. Ja, sådan der. Okay. Tak skal du have. Ikke du har fortjent det med den kommentar. Det ved vi godt. Okay, jeg skal have nogle mats, fordi det der er helt håbløst. Det skal jeg godt have. Kan du gå væk fra mit træ? Hvad? Det er mit træ, mand! Jeg var der først! Hold dig væk fra mit træ, mand! Det er mit træ. Jeg har pizza, Albany. Jeg tager lige nogle svampe. Det er børneprogrammet her. Haps. Og det er bare champignoner. Det er bare champignoner. Det er blå champignoner. De gør slet ikke noget slut.
Kan vi se meget om Judy i den her by, eller om alle har taget det? Åh, oh, der er noget her et sted. Nå, det er... Åh, der er masser af chests her. Hvad så lukt? Er nogen, der har en SMG-skud? Jeg har 74, som jeg gerne... Åh, oh, der er en over ved mig. Ja, kommer. Åh, jeg fandt en kiste, du må lige vel. Og hvis det er bot. Ja. Ja, det var meget bottet. Og jeg går til, han så ikke så god ud. Men der er flere end en. Der er en Uzi okay. Herovre. Ja, jeg tror, det er sådan bots. Ja. Ej, er de? Jo, de er. De bevæger sig som bots. Ej, de rammer ellers bedre end mig. Det siger måske en del om mig. Åh, oh, nej. Åh, oh, ja. Der er en big pot herovre. Der er en, der mangler en big pot her. Klara, så du, at jeg havde pinget en big pot til dig? Har du det? Ja, lige herovre. Nå, for sandt. Jeg kan godt se, at man kan ikke bare sige, der er en big pot her. Man skal sige, Klara, du mangler en big pot. Jeg kunne ikke se, at jeg manglede det for andet. Ej, hvor er den fucker spist derhenne? Ej, søren da. Den har jeg lige taget. Nå. Kunne vi da finde nogen at sky på? Det kunne da være rart. Oh, der er en orkan herovre. Orkan? Okay. Undskyld mig hvad? Ja, det er ligesom udenfor lige nu, faktisk. Bare? Ved jeg da ikke. Skal Sten ud og spise eller sådan noget? Nej. Nå, okay. Nå. Det er som om dine forældre lige kom ind ad døren og sagde, åh, Sten, nu er det på tide, at du skal ud og spise. Nej, okay. Nå. Det er den bedste, når man livestream. Jeg skal desværre gå. Åh oh, ja. Jeg skal ud og spise nu. Jeg er ked af det. Jørgen, hvad sker der, hvis jeg går ind i den? Du skal så faktisk ind inden for at få en klang quest. Ja, det ja. Gør jeg. Nej, du flyver bare rundt. Der kommer en bil der. Der er en bil til gengæld. Skyd bilen, tak. Så den med op. Er der nogen, der hjælper med at skyde bilen? Sådan. I røg ud. 75 ud. Er der? Wow, det var jeg dårlig til. Jeg er nede. Godt, Sten. Åh, er der nogen, der hjælper her på mig? Oh. Det var det ikke. Hjælp os. Hjælp lige, Chris. Så. Nice. Og det tager også lang tid, når man kun er én. Der er 10 sekunder. Har du healing? Jeg har sådan her. Ja, der er også nogen derovre. Åh, oh, nu er der ude. Han er nede. Sådan. Åh, oh, der er nogen, der skyder bag ved os i stedet. Vi får da ikke en pause. Hvad er det først? Åh, Chris, der er sådan en guld gun her til. Oh, hello. Der er nogen i rød bar. Der er også en lille en her, hvis der er nogen, der mangler sne. Jeg har en guld. Hvad kan den? Den kan skyde. Surprise. Skal vi jagte nogen? Ja, lad os gøre det. Hold nu først. Jeg var godt nok dårlig lige før. Det var godt, I lige kunne passe på mig. Nå, døde du? Ja, jeg døde sgu lige før. Nå, det lagde jeg slet ikke mærke til. Hvad er det, der er nogen her nu? Det er sådan en bot, det der. Er det det? Hvad betyder den der krone, der nogle gange kommer op? Men det er fordi, at vi er så gode, så vi har fået en krone. Hold nu først. Det må ja, være ja. Til mig. Ja, ja. Så vi er specielle mennesker og sådan noget. Og for vi er royale. Der bliver skudt. Ja, ja. Jeg fik lige killstilet fra Sten der. Sådan, Sten. Tak for at lige blødgøre. Det var jeg glad i ved. Ramt én gang. Jeg er meget metrolog. Hvad fanden var det? Njam. Hvorfor løber jeg så hurtigt? Det er fordi, jeg kaster sådan en chok-chok-chok-chok-lok. Nå, for sådan. Måtte jeg ikke få, eller hvad? Den måtte jeg ikke få, eller hvad? Jo. Men jeg troede også, jeg ramte, men jeg ramte ikke så godt, fordi du var lige bagud. Hvor kan I se nogen steder? Oh, det ikke. Slot. Oh, der var nogen, der skyer. Der er nogen der. For sådan. Ja, for sådan. Han er low. Fik ham. Ja. Der skød jeg igen én gang og ramte. Jamen, seriøs, Sten. Jeg skal spille med dig altid. Du får mig til at se god ud. Det er jeg bare slet ikke. Der er folk hernede. Der er, han er en spider, spoderman. Der er spodermans. Er I med? Ja, så kommer vi nu her. Jeg har ramt en. Wow, hvad var det? Wow, der er nogen, der har en grenade launcher eller sådan noget. Hold nu fast. Det siger der bange. Sæt lige noget, der kan holde til noget. Jeg ramte en. Sådan. Så er der fight. Meget langt væk i forhold til de våben, jeg har at skyde med. Ja, så pas på. Jeg ramte alligevel. Godt lavet, Chris. Der det bliver kastet med granaters. Jeg ramte dem sgu igen. Hold op, jeg er ved at blive god med den der. Ja. Ej, for helvede, der står der også nogle der. Kæft, der skal bare kastes med nogle nades der, hva'? Åh, ja, vi har ikke en, vi er ingen zone. Åh, oh, kom lige over til mig, jeg har en splash. Kom over til mig, kom over til mig. Ja. Så er afsted med os. Nice. Det er ikke den her rejse. Jo. Nå for
Nå, skal vi op til dem? Ja, ja, ja. Så, nu kommer de ned til os. En nede, en nede. Nej, perfekt. Står helvede der. Det var da ikke særlig sødt af ham. Næsten, han næsten nede ham op på bakken. En nede på bakken. Åh, han stikker af. En på bakken. Næsten nede, crashed, eller cracket hedder det. Crashed, what? Crashed. Han er totalt crashed, ham du. Jeg kan bare det der lingo ind i det spil. Åh, han er god. Jeg er nede. Han er nede. Jeg får det op, Chris. Ja, tak. Er nogen, der lige passer på mig? Okay, to. Ah, nice. Ja. Det er virkelig fedt, at man kan hjælpes. Ja, det er altså ret cool, at det går så hurtigt. Sådan. Men var det hjælpsomt? Hvordan, sådan der. Hvordan hvad? Om det er lige meget, jeg fandt ud af det. Hov for at man spiser sin pizza. Jo, ja. Ja, få spist noget pizza. Åh, ja, det er lidt langt. Ja. Åh, shit. Hvad laver du, Chris? Åh, jeg løber alt, hvad jeg kan. Ah, men Chris. Hvorfor du hende derude? Laver du? Åh, jeg spiser lige noget pizza. Sådan der. Pizza er bare godt, der. Sådan der. Ja, så er der lidt fart på. Jeg har ikke mere healing. Nej, så må vi bare finde de sidste at dræbe. Hvor mange var der? Tak. To styks. Jeg sætter mig lige ind i en hæk og healer. Det gør du bare. Nej, de gemmer sig sikkert i en hæk det sidste. Hvad siger du, Sten? Jeg ved ikke. Skal jeg høre på den her bakke? Jeg tror, du har ret. Det var ikke god shot. Hey, der blev skudt bagved, Sten. Bagved. Nå, for sådan. Der skal jeg ikke over. For ja, sådan. Nu bliver jeg ramt. Et eller andet sted hernede. Ej, det går jo ikke godt for mig lige nu. Er du sindssyg? Det går dog. Ja, hov, bagved der, Sten. Bagved der, Sten. Men jeg er godt hivet. Okay, det er dårligt, det der. Hvad er de henne? Ja, herovre. De er herovre. De spider-maner rundt. De spider-maner rundt inde i skoven her. Er det rigtig low? Godt lavet, Sten. Han var alene. Hans venner herop. Hvor herop? Derop. Ja. Her. Sådan. Men det er jo super. Sådan. Godt spillet alle sammen. Kæft, de gode, mand. Tak for spillet, Sten. Du er sgu god. Jamen, tak for jer måder. Du fik mig til at se godt ud, fordi du... Jeg frag-streelede for vildt. Du må have en god dag. I lige måde. Hej. Hej.